Dann Dannheim. Dann wohnt seine Frau Uransani. Swimmingpool in Dannheim. Wie wir verbohren, so, wenn die hätte ich jetzt keine Ausnitt ergänzt, wenn bohr. Vi har det mystiske køretøj, som vi ved godt kalde det. Og sagen er, det første hul i de bord, der rent i et stenlag, der gjorde, at man ikke kan få de sten op, men de bordet løs. Så vi satte oven på bordhovedet hele tiden, og så valgte man simpelthen at lave en ny boring. Så det har de så gang i nu, at lave en ny boring. Den sidste boring, det var henne i det hjørne, hvor der går en mand der og svæver nogle rør, nogle PVC-rør. Og så har vi søen der, midt i billedet. Og så hen langs hegnet her. Hen langs hegnet her, så har vi gang i at bore en ny boring her. Det her, det går jo hurtigt nedad, kan man se på borerøret. Det er jo sådan, det skal være. Nu må vi se, når vi kommer ned til det stenlag. Det gerne skulle være lidt længere nede. Altså vand, det ligger jo i stenlag. Men hvis stenlagene lige for grove, altså stenene er for store, så er det også et problem. Men stenene i en størrelse, hvor man godt kan pumpe dem op, så er det bare perfekt. Og det er det, vi håber på her. Nu kan vi se, at vi rent sådan noget stenlag her. Det er tydeligt at se. Hele maskineriet, det hopper. Fordi vi står og bor ovenpå en sten. Sæt den så lige fast. Og så fik han så lige at løse inden man kvæler maskineriet. Så alt i alt, der foregår det på den helt gamle lads metode med at bore. Og nu vil vi se, om det bliver til vand her i dag. Det er som sagt det andet hul. Og det her er den tredje episode af video med boring, vandboring i Brønd Åndhardt. Svind på projektet. Og nu fik han sat helt fast. Han fik sat så fast, at den kvælder motor. Så må vi op på hesten igen. På en sten nu og ikke vil ikke rigtig nedad. Vi kan lige hurtigt tage en vejrudsigt her over middag, mandag. Og vi kan også lige se søen her. Hvor meget vand der overhovedet er tilbage. Det er jo i hvert fald begrænset, fordi nu kan man jo se, at de har suget små 20 cm op af vores dam her. Og det er den her fælde, der står her og suger vand op til bilen her. Så der bliver brugt noget vand, og der bliver boret noget hul. Men lad os se, hvor langt de kommer ned. De kommer tilbage med en update senere. Det er sådan lige her over middag, mandag, på vandboringsprojektet.
i Band Onhard, i Trynpool, en Band Onhard, Dambun som Prag ude i Udrontani, i det nordøstlige Thailand. Vi ses på den tid.